corner en sejr er ikke altid bare en sejr. Hvad betyder lige præcis den her sejr for 4-2 over OB? Ja, det betyder meget. Det er jo et flot comeback, vi laver. Vi er bagud og spiller en rigtig flot anden halvleg, synes jeg. Og så scorer jeg. Ja, fortæl om det mål der. Hvor meget betyder det for dig? Ja, det betyder rigtig meget. Det er dejligt at score, og det er et stykke tid siden, jeg har scoret, og jeg har været lidt uskarp, så jeg er glad for, at det score. Jeg kan stadig mærke, at jeg mangler lidt skarphed, men altså, det ville være mærkeligt, hvis jeg var knivskarp efter så lang tid ude. Det tror jeg kommer stille og roligt. Det eneste, jeg kan gøre, det er at arbejde stenhårdt og prøve at komme frem til chancerne. Det gør jeg. Hvad er det for en forløsning, det her for dig? Sådan, hvor meget betyder det her mål for dig? Ligesom, at nu har du scoret den, og så kan det næste måske komme der? Jamen, det betyder rigtig meget, og nu må vi håbe, at det var starten på en masse mål. Det her comeback, hvad siger det om holdet? Det siger, at vi er stærkt hold, og vi har en god gejst og et godt sammenhold. Det er jo ikke let, når man kommer bagud på så kort tid, så tidlig i kampen. Så må man jo holde sig til planen og lade være med panik, og det synes jeg, vi gjorde rigtig godt. Hvilket afsæt giver det her til de to hjemmekampe, der venter i næste uge? Der er kæmpe forskel på at tabe og på at vinde i dag. Altså, vi var måske lidt under pres inden kampen, fordi vi havde tabt nogle dumme point allerede. Og vi er ligesom tvunget til at vinde rigtig mange kampe nu her, og så det var rigtig forløsende. Kampen sparkes i gang af Unibet.